Vi fortsætter lige her med vores lille serie i, hvordan man opbygger styrke i sit surdejsbrød. Det her det er den mest kendte metode. Jeg kunne faktisk umiddelbart ikke lige se noget på YouTube, på dansk i hvert fald, med den her. Man kalder det coil fold. Jeg ved ikke, om det har et dansk term. Men i hvert fald, det er en skånsom måde, hvor man indarbejder styrke i sin dej, og man bibeholder også en masse luft. Ja, hvis I synes, I kan bruge det her til noget, det jeg laver, så kan I hjælpe mig helt vildt meget ved at trykke like på videoen eller abonnere på min kanal. Fedt. Prøv at kigge med. Vi er klar til at koilfolde, og tager noget vand på mine fingre. Hvis man ikke har våde hænder, så risikerer man at ødelægge sin dej, så river man den faktisk i stykker. Det jeg gør. Tager mine hænder ind under min dej, sådan lidt over midten, løfter op, lader den strække sig ind under sig selv. Så kan man vende den her, gør det samme på den anden side, løfter op og ind under sig selv. Og vi tager lige en runde mere her, hvor vi coilfolder. Vand på mine hænder. Løfter op.